Her vil jeg gerne vise, hvordan vi løser en almindelig lineær regressionsopgave ved brug af Mabel. Og jeg har fundet en gammel eksamensopgave, som omhandler noget med, hvor mange børn, der bor hos en enlig far. Og til at begynde med, hvis vi skal svare på spørgsmål A. Så kan vi jo se, at det vi skal der, det er, at vi skal tegne et punktplot over tabellens data. Og i den her opgave, der kan vi se, at alle data de ligger i et bilag. Fordi her der får vi kun år 1, eller år 0, år 1, og så mangler der en hel masse op til år 13. Så vi skal lige ind i den Excel-fil, som der hører til opgaven. Og den har jeg åbnet hernede. Den er her, og det vi kan se, det er, at vi skal med vores x-værdier bruge de her felter fra A2 til A15. Og når vi skal have hentet vores y-værdier, funktionsværdierne, så skal vi bruge felterne fra B2 til B15. For at importere data i Excel, skal vi op under Tools, nej ikke i Excel, fra Excel til Mabel. Og under Import Data, så skal vi lige finde filen. Den har jeg liggende hernede i en mappe. Gamle eksamensopgaver og skriftlig eksamen, matematik, HF. Og her. Og så er det den fil fra der, vi skal have fat i. Og så gik Mabel i stå. Der kom den. Godt. Jeg skal bruge fra A2 til A15. Next. Det skal vi ikke gøre noget, og så kan vi lige kalde den det navn, vi gerne vil have vores x-værdier til at være. Og done. Og så kommer vores værdier ind her. Så skal vi gøre det samme med y-værdierne. Op under Assistance, Import Data. Den har allerede husket, hvad for en fil det var, vi legede med. Så skal vi have B2 til B15. Lige kalde dem for y. Og done. Godt. Så har vi fået importeret data. Så kunne det være, at man godt kunne tænke sig at få dem sat lidt pænere op. Det kan man gøre ved lige at skifte til tekst. Så skal vi lige heroppe bagved. Hvor forsvandt den hen? Der. Og tekst der. Lige lave et par mellemrum. Og så siger vi lige delete. Sådan der. Så kan de stå på samme linje. Så har vi importeret data. Og så skal man jo lige skrive, at skrive det tilhørende tekst, som vi skriver for at tegne punktplottet. Det er data. Excel. Så skal vi tegne vores punktplot, og for at kunne det, så skal vi have importeret eller åbnet gymnasiepakken, og den tror jeg faktisk, jeg godt kunne tænke mig at skrive heroppe i toppen, bare sådan, så vi kan huske, at vi har den på hele vejen ned igennem. Og igen kan vi lige gøre det tydeligt, at den er aktiveret. Og så inde i et matematikfelt, så skriver vi punktplot, for nu har vi aktiveret gymnasiepakken. Og vi vil gerne have et punktplot over værdierne x, y og trykker enter. Og så fik vi vores punktplot, og jeg kan godt lide at flytte dem herover i siden. Så det var spørgsmål A. Så skal vi lige se i spørgsmål B, der skal vi bestemme tallene A og B ved lineær regression. Så går vi lige ned og skriver her, at vi er ved spørgsmål B. Og så skal man jo lige forklare, hvad det er, man gør. Det er også det, vi gjorde heroppe. Nå, det var det ikke helt. Sådan der. Så det, vi skriver her, det er, at her skal vi
bestemme værdierne A og B i en linjer, eller for den linjer funktion, hvilket gøres ved at lave linjer regression på de givne data. Så skal man jo lige huske, hvad det er for en kommando, man skal bruge til at lave linjer regression, men den ligger i gymnasieparken, linreg, x, y. Og faktisk så bliver vi jo ikke bedt om at tegne funktionen den her gang. Så det jeg gør nu, det er, at jeg tager og definerer funktionen med det samme. Ja. Og så bagefter, så skriver jeg lige nedenunder. Fortæl mig lige, hvad funktionsforskriften så blev. Der er en masse decimaler. Hvis man gerne vil slippe for at se på nogle af alle de decimaler, så kan man gå herover til højre og gå ned i number format og sige fixed. Og jeg plejer godt at kunne lide at køre med 2 decimaler. Nu kan man sige, at i den her opgave, så giver det ikke så meget mening med decimaler egentlig, fordi vi har at gøre med børn, der er anbragt, så vi skal jo ikke have et eller andet komma antal børn. Så vi kan jo faktisk godt lige gå herind lige hurtigt og sige, at vi slet ikke har lyst til at lege med decimaler i den her opgave. Sådan. Og så skal vi lige skrive, at hermed er for A og B bestemt til at være. Så vil jeg skrive det lidt pænt op ind i sådan et matematikfelt. 567. Og B-værdien er fundet til at være 23.148. Og så er vi færdige med spørgsmål B. I spørgsmål C skal vi gøre hvad? Der skal vi forklare, hvad tallet A fortæller om udviklingen i antallet af børn, der bor hos en enlig far. Og A-værdien i en lineær funktion, det er hældningen. Så i det her tilfælde, der fortæller de her 567, som vi lige har fundet heroppe i spørgsmål B, det fortæller os, at for hvert år, der går, så stiger antallet af børn, der bor hos en enlig far, det stiger med 567. Og det er det, der er svaret til spørgsmål C, så det skal vi lige have skrevet. Og hermed har vi svaret på hele den her opgave.